så? Kan I høre mig? Kan I høre, hvad Søren siger? Det er godt. Det er godt. Velkommen. Og tak fordi I kunne komme. Vi vil gerne fortælle jer lidt om musikkens historie gennem de sidste 50 år. Og det er jo fordi, at P3 fylder 50 år i år. Og vi starter i år, eller i dag, med at tale om 60'erne. Og det kunne være meget sjovt lige at... Ej, faktisk vil jeg gerne lige præsentere Niels først. Niels Rahr, mine damer og herrer, giver mig en stor hånd. Kan I alle sammen høre, hvad Niels siger? Kan jeg høre noget? Godt. Prøv at høre. Vi skal altså som sagt i dag tale om 60'erne. Og vi har været ude på pladsen og høre folk, hvad de ved om 60'erne, så skal vi ikke lige kigge på, hvad de siger. Hvad ved du om 60'erne? Om 60'erne? Ikke en skid. Jeg ved, at min mormor er født i 60'erne, tror jeg nok. Polkaprikker. Queen? Ja. Åh, hvor er det tageligt. Jeg kan simpelthen ikke komme i tanke om noget som helst lige nu. Jeg aner det ikke. Nej, hvad hedder de der Blues Brothers eller sådan noget? Er de også fra 60'erne? Jeg ved det ikke. Vi er ikke så gamle jo. Jeg kender ikke så mange bands faktisk, som ikke er fra nu. Okay. Okay, hej matematik. Prøv at høre. Tak. Og hvad selv er det? Tak. Undskyld, vi var så dumme. Og det gør slet ikke noget. Men I kan godt se vigtigheden af, at vi stiller os op her og fortæller lidt om 60'erne. Vi ved slet ikke alt om 60'erne, skal lige siges. Men vi ved en lille smule. Vi har lavet lidt research. Ja. Og der er jo mange meninger om, hvad 60'erne var for noget. Og folk kan huske noget forskelligt alle sammen, og så nogen, der overhovedet ikke kan huske noget. Så vi har prøvet at kode det lidt ned. Og hvis I kan huske noget andet, så må vi tage den bagefter. Jeg vil gerne lige fortælle lidt om 60'erne. Det vi har fundet ud af 60'erne. Ja, præcis. Det er efterkrigstiden. Folk er lige blevet vendet af med at have verdenskrige. Ikke dermed sagt, at der ikke er nogen krige rundt omkring i verden. Der er masser af krige. Og det giver så grobund til noget oprør. Både studenteroprør og ungdomsoprør. Kedeligt. Videre. Det er rigtigt. Det skal jo med. Det er jo en del af det. Ja, ja, klart. Og der bliver opfundet et nyt begreb som teenager, fordi kvinderne kommer ind på arbejdsmarkedet. Folk får tid til at tænke sig om og gøre oprør og så have en egen mening omkring verden. Og det kommer til udtryk på rigtig mange forskellige måder. Right. Hvad skete der ellers? Jamen, der er måske nogen, der kan huske noget, der hedder 68-opgøret og oprøret. Og så har vi faktisk fundet nogle facts. Kom med dem. Vi kommer med nogle facts. Der sker det lige i starten i 1960, at både Bono og Michael Carø bliver født. Yes, det kan jeg lide. Det var en fed fact, det kunne jeg godt lide. Især det med Carø. Yes. Der sker også noget godt i sådan en festivalsammenhæng, at p-pillen kommer i løssalg. Ja, ja. Thumbs up. Den lille havfru får skåret hovedet af. Nå. Ej, det var synd. Første gang. Og postnummersystemet i Danmark bliver indført. Yes, for David. Har du bare også sidste år, ja. Der spillede en mand, som faktisk blev født i 1967. Det var David Guetta. Ja. Det var, er der sikkert ikke vigtig så mange, viden. Der vigtig viden. Det er det nemlig. Det var der nok mange, der ikke vidste. Jeg tror, Nikolaj, vi skal videre til at tale om nogle bands. Ja. Noget musik i 60'erne. Og her begynder vi at komme ind på noget farligt, fordi alle har en mening om, hvem der var fede og hvem der var store i de forskellige årtier. Men du ved bedst, Nikolaj. Ja, det gør jeg nemlig. Ja. Så derfor har vi valgt nogle helt bestemte bands, som vi vil fokusere på, og ikke for mange. Nej. Vi starter med de grimme drenge, der er deroppe. De hed The Beatles. Det er jo faktisk det første engelske drengeband, kan man sige, ikke? Ja, det er et boyband. De er stor hittet med en perlerække af hits og fortsætter. Og faktisk for præcis 50 år siden lavede de Please Please Me-pladen. Det er ikke engang løgn. Den udkom i 63. Yes. Videre. Næste billede. Ja, der har vi det amerikanske... Nej, det er dig. Undskyld.
Jamen det er, du snakker bare. Det er amerikanske boyband, Beach Boys. Er der nogen, der kan huske Beach Boys? Nå, nå. Vi skal lige mærke, om folk er med derude. Nå, nå. Og skål i øvrigt. Næste billede. Oha. Nogen, der kan kende dem? Ja, så hvad var det, der var The Stones, med Rolling Stones? Rolling Stones. Rolling Stones. Og dem siger du, de var sådan lidt anti-Beatles. Ja, så man havde ligesom Beatles. Enten var man til Beatles, eller også var man til Rolling Stones. Beatles var de pæne drenge, og hver gang Beatles gjorde et eller andet pænt, så gjorde Rolling Stones det diametralt modsatte. En af de bedste musikdokumentarer, der nogensinde er lavet, er om Rolling Stones, og den håber I alle sammen på et eller andet tidspunkt kommer til at se. Hvad hedder den? Jeg kan sgu ikke huske den. Der I Got You. Yes. Næste. Det er The Who. Yes. De er også fra England. Vi skal videre. Der er ikke noget pænt at sige om dem. Nej. Savage Rose. Og et dansk bud på meget stort band i 60'erne. Superhittende. Superhittende musik. Og hvis nogen kender Anisette, så er det hende, der sidder nede til højre. Ja. Selvom de næsten alle sammen ligner Anisette. Ja. Stabulene, også et meget, meget stort dansk orkester fra 60'erne. Faktisk. Har vi flere? Roy Orbison. Det er Ray. Ray. Ray, som jeg kalder ham. Ray Charles. Godt. Jamen, det var en fed gennemgang. Ja, jeg kunne godt lide. Er der flere? Yes, så er der Bob Dylan. Bob Dylan, selvfølgelig. Som alle enten elsker man eller hader man Bob Dylan. Det er Bob Dylan med kort hår. Ja. Han er selvfølgelig Aqua. Ja, klart. Okay. Aqua har snedet sig ind der. Nej, det er fordi, at i 69, der var... I 69 var et vigtigt år. Det var et meget vigtigt år, fordi for musikhistorien. Der blev du født, simpelthen. Ja, det gjorde jeg. Kæft, det er varmt heroppe. Jeg ved det jo godt. Jeg vidste det jo godt. Du har fortalt mange gange, at du er blevet født der. Men prøv at høre. Bare, vi bliver nødt til at skynde os, fordi tiden ikke går så hurtigt. Så vi skal næsten videre til næste emne. Ja. Vi skal have nogle, sjove facts. Vi skal have nogle flere facts. Du sagde noget om Bob Dylan. Ja. Bob Dylan forarver på Newport Festival i 60'erne, fordi han spiller på en elektrisk forstærker for første gang. Elektrisk forstærket guitar, yes. Så det kan næsten ikke blive værre. Hvad er det, der er med det der elektricitet? Yes. det lyder larmende, vil jeg sige. Eller hvordan var lyden? Jamen, det sjove er jo, at det, man opfattede som, man skal lige tænke på, at det, vi hører i dag, når vi hører tilbage til noget Beatles og Bob Dylan, som i virkeligheden var utrolig blødt, så var det noget, der faktisk provokerede rigtig, rigtig mange mennesker. Og så vil jeg lige sige, fordi det er faktisk et vigtigt område nu. Lad os lige bruge tavlen en gang. Den er der ikke for ingenting. Det er en smiley. Firkant, det er Svampebob Firkant. Det er en båndoptager. Det er en båndoptager. Yes. Ja. Det er en højtaler. Det er en højtaler. Og mine damer og herrer, det jeg gerne vil komme frem til, det er, at i 60'erne, som vi jo altså taler om i dag, der skal man lige vide, at når man ser koncertbilleder og alle mulige, i det hele taget koncertoplæg fra 60'erne, så hører man en masse piger skrige. En af grundene til, at man kan høre dem skrige, det er simpelthen fordi, at det udstyr, man afspillede på, det var afsindigt dårligt. At komme til en rockkoncert i 60'erne, det må have været en meget, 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 meget underlig fornemmelse. Fordi det var til tider svært at høre forskel på, hvad det var for nogle numre, de spillede. Fordi at lydudstyret simpelthen var dårligt, både at indspille på og afspille på. Og jeg tror sådan noget med mono-stereo-ting, det var også sådan noget, der kom i begyndelsen af 60'erne. At man gik fra mono til stereo og kunne lave plader, der afspillede i stereo. Er det kedeligt, det jeg siger, eller hvad? Altså, det var selvfølgelig også, fordi de var helt vilde med bandet. Ja, og fedt tegnet det her. Ja, jeg kunne meget godt lide det. Skal vi lige sige skål en gang? Og Søren, du har taget øl med. Jeg har taget øl med. Og solbriller på. Jeg synes, kan du ikke tage solbrillerne af? Jeg har godt taget solbrillerne af. Det virker lidt mere professionelt. Godt. Ikke at have solbriller på. Vi skal have besøg af en gæst, og jeg tror mange af jer kender ham.
Han hedder Jesper Holm. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har set ham. Fordi Jesper Holm, han laver radio. Og bliver kaldt Kanonkongen. Og jeg vil gerne byde alle sammen velkommen til Jesper Holm. Jeg stod og ventede. Sådan der. All deals. Hej. Hej. Jesper, du er jo P3-mand. Ja. Om noget. Ja. Og hvor længe har du egentlig arbejdet på P3? 14-15 år. 14-15 år. Startede som kontorelev. Men her det sidste halve år, der har du siddet og fundet klip og taget hvert år siden P3 startede, altså i 1963. Ja. Prøv at fortælle lidt om, hvad det var, der gjorde, at P3 åbnede. Der var jo et... Der var et skib ude i vandet, Øresund, der hed Radio Merkur. Ja. Det hed skibet ikke, men der sendte man Radio Merkur ud fra. Det var sådan noget illegal radio. Og inde på Statsradiofonien, der havde man fundet ud af, at det gik meget godt for dem derude. Der var noget, man ikke kunne. Så man besluttede at lave musikradioen, som skulle ligge på program 3. Man fik sunket skibet, sendt med helvedes til. Og så gik man i gang med at lave musikradioen. Det var sådan nogle ældre herrer i tungt jakkesæt. Smørhår, der røg pibe, der tænkte, nu skal de unge dele med at have noget jazzmusik derude. Jeg vil lige lidt, fordi det kan godt være, ude i redigeringen, der har vi et lydklip, nemlig, som vi rigtig gerne vil spille. Ja. Og det er Jørgen Hjorting, der interviewer Jørgen De Mylius. Og Jørgen De Mylius var jo sådan set the godfather af P3, er han ikke? Til at grundlægge det? Jo, men han hørte jo det her musikradioen, da det gik i gang med at spille jazz. Og så sad Mylle derhjemme og tænkte, det der... Det er skuffende, det er ikke en skid med Merkur at gøre. Jeg sender 1000 klagebrev, og så ender de så med at sige, Mylle, din lille lort ude for Østerbro, så kom dog ind og fortæl, hvad det er, du kan, og hvad det er, du ved. Skal vi ikke lige bede alle om at tage fuldstændig stille, og så skal vi lige have afspillet et lydklip? Det er fordi, det er et meget gammelt lydklip. Men synes jeg alligevel ikke, der er noget forkert i at behandle musik som en slags sportsgren, hvor man sådan... Hvor det gælder om at sætte rekorder med at være så længe på listen og komme på førstepladsen, og man så må sige, at vinde guld som den mest populære plade. Er det ikke en lidt mærkelig måde at behandle musik på? Man vil jo da aldrig drømme om at behandle klassisk musik på den måde, hva'? Det vil man da bestemt drømme om. I alle de store amerikanske pladefilms, der skal man også en hitliste over den klassiske plade. Ja, jeg ved ikke, om I kunne høre det alle sammen, men det var altså modvind og op ad bakke for P3 dengang, de startede. Det er grad. Det er jo Jørgen Hjorting med ørerne, der jo var kongen på det tidspunkt, ja. Der hævede ham ind, den lille knøs, og sagt, skal vi ikke høre, hvorfor vil de behandle playlister som en sportsgren? Og det Mylle havde fundet ud af, at man godt kunne lave hitlister. Det gjorde man i hele verden. Det gjorde man nemlig i hele verden, bare ikke i Danmarks Radio. Fordi at popmusik, det var hjernevask. Folk ville langsomt dø. Men det er det ikke, med. Jesper. Nej, det er det sgu ikke. Nej. Det virker. Ikke? Og i dag er P3 fandme en milf. Er det ikke sindssygt, mand? Ikke? Man kunne da godt på en god dag. Jesper, hvad for noget spillede man der i starten af 60'erne? Hvad var for noget musik, man spillede på P3? Ja, på P3 var det primært, det var jazz, og så var der så lige, at Mylle fik lov at spille lidt. Der sad i playlistudvalget den her gang. Ja. Folk, vigtige mennesker, der havde været i lommen på pladeselskaberne, og måske fik lov at møde nogle verdensstjerner fra jazzverdenen, de blev så valgt til at blive spillet på P3. Ja. En dag kommer Mylle gående op ved det her kontor, ser, der står en kasse med... Vinylen fra The Beatles, den er bare røget ud med det samme. Det lort kan vi ikke spille på P3, har vi vurderet derinde, Jørgen Hjorting og flokken. Mylle siger, den tager jeg lige. Og han siger, må jeg have lov at spille en single? Ja, du kan bare spille det bras, der er ikke nogen, der gider at høre det. Han vælger at spille hele pladen, altså i løbet af en uge, men et nyt nummer hver dag. Men tosserne derinde, de tænker, så sidder han og spiller den single igen. Tænk så, de vil have den. De kan simpelthen ikke høre forskel. På det bras. Wow. Så for dem, der er hele albumet, simpelthen, han får spillet den samme sang. Og yes. jeg har hørt en lille fugl synge om, at... hvor irriterende, når folk siger det. Nej, men det virker. Men det virker. Ja. Hvad er det? Jeg hvordan er interesseret. Hvordan lavede man hitlister det i starten? Hvordan var rundownen der? Jamen, Mylle fik en lille løs tøjler, fik lov at lave en hitliste, og han gik i studiet og sagde, nu skal det bare bankes derudad. Vi har en hitliste, jeg ringer rundt til de forskellige... pladebutikker, jeg får en liste, hvem har solgt flest plader, hvem har solgt mindst plader. Jeg går i gang. Første hitliste starter med nummer 1.
Og så spillede han nummer 2, nummer 3. Så det blev faktisk en udsendelse, der blev dårligere og dårligere. Så det lavede man så også op. Det har vi også fundet ud af. At man skal så starte nedefra, så man glæder sig mere og mere. Ja, lige præcis. Det virker også. Det burde vi tænke over. Nå, ja. Hvad er det? Prøv at høre. Tiden går hurtigt her. Tiden flyver, nemlig. Vi skal i gang med årets sang. Hvad var det for noget, Nicolaj? Jeg tror, du skal over og skrive på tavlen. Jeg ved ikke, hvordan vi er. Eller årtidets sang. Sender du mig til tavlen? Det gør jeg. Okay. Du bliver sendt til tavlen. Nej, prøv lige at høre. Vent lige før vi slutter her. Ja. Jeg ved godt, det er lidt dilettant. Ja. Men vi er jo ikke så vant til at lave tv. Det virker. Men Jesper, husk at kigge, husk at kigge i kameraet, når du siger. Jesper, han skal over og præsentere et band her klokken 4 på den anden scene. Yes. Så jeg vil godt bede alle sammen om at give Jesper en meget, meget stor hånd. Tak skal I have. God festival. Og tak fordi du kom. Tak for det. Nå, Nicolaj, hvad siger du? Jeg tror, at Nicolaj skal til tavlen, fordi vi skal have... for hvert årti, der har vi valgt noget ud. Vi har valgt en sang og en dans ud. Det kommer i de næste par dage, kan I følge med i det. I dag er årtidets sang. Nicolaj, kan du huske, hvad årtidets sang var? Det er The Twist. Det er den nemlig. Yes. Kan du huske, hvad dansen var? Det er The Twist. Ja, det var det Twist. Det er det nemlig. Jeg twist skulle lige huske det. Jeg skulle lige... Mens vi skriver, skulle vi så lige have et lille klip. Come on, everybody! Clap your hands! Oh, you're looking good! I'm gonna sing my song. It won't take long. We're gonna do the twist and it goes like this! Come on, let's twist again! Let's look at last summer! For the twist. Skal vi lige se, kan vi lige få lov at se, hvordan det ser ud, når man danser The Twist? Det har vi jo en video af. Vi har en lille video på. Vi har en lille bid liggende. Men vi har det. Er det på tide, vi skal skælde ud? Hvad? Skal der deles håndmad ud nu? Ja, det vist derude. Sådan! Kan I se det? Der har vi den. Sådan der. Prøv at se det der. Det er vildt. Ja. Det ser frækt ud. Det er The Twist. Simpelthen. Det er mega frækt twist. Det er et mega frækt twist. Godt. Nå, Niels. Ja. Skal vi lige have et par facts mere? Ja. Det synes jeg næsten. Altså, når vi nu er til festival, så kan vi ikke komme udenom, at i 60'erne var der også den mest fantastiske og kæmpestore soundombundne festival, der hed Woodstock. Der var 400.000 mennesker, der flippede ud. Yes. Og hørte musik. Og prøvede at skabe en bedre verden. Og det var rigtig godt. Lidt stoffer også, vel? Og så en lille ting, som vi ikke rigtig er kommet ind på. Det var også i det årti, vi kom på månen. Neil Armstrong satte en menneskefod på månen. Det er kedeligt. Det er kedeligt. Ja, det er kedeligt, synes jeg også. Vi skal... Der er for kort. vi skal være solen. Hvad hedder det? Vi har ikke talt om stoffer. Det er rigtigt. 60'erne var også det årti, hvor der folk begyndte at... Eller popkulturen begyndte at tage stoffer. Det har også influeret musikken rigtig meget. Ja. Det var mest, de røg en masse has og tog en masse LSD. Ja. Og det kan man så høre i forskellige bands, der har taget meget. Vi har talt om Beatles i dag, der faktisk lavede et nummer, der hedder LSD, Lucy in the Sky with Diamonds. Og de har alle sammen sådan deres præferencer. Steppenulvene, og de kunne godt lide en og man kan godt has. Mærke, at sådan op igennem 60'erne, at det begynder at lyde mere og mere syret. Ja. Hvad har vi mere? Jamen, jeg tror, vi har et fantastisk fact, ja, som også skete i 60'erne, og som også er festivalrelateret, og det var... Den glæder mig til. Ja, nu. Jeg kan ikke huske... Pornoen blev frigivet. Billedpornografien blev frigivet i Danmark. Og det var bare billedpornoen? Det var kun billedpornoen. Okay. Jeg tror ikke, videopornoen var opfundet det på det tidspunkt. Det kom senere. Nå, Nicolaj. Vi har da også en voxpop. Ja, det har vi. Det har vi er helt glad, vi har en voxpop nummer 2, hvis I vil se den. Er I klar? Kan I høre noget? Lad os se en voxpop mere. Nævn så mange bands, jeg overhovedet kan fra 60'erne. Jeg kan overhovedet ikke huske noget fra 60'erne. Lever mega meget endnu. Jo, tænk. Altså, jeg ved ikke, hvem mega mange rockbands, jeg overhovedet ikke kan huske. Det er... Jeg ved det ikke, de er endnu
Det er det. Jeg skal videre. Nej, det skal jeg ikke. Hvad er ABBA? Ja, ABBA. Yes, lad os gå videre. Hvem er det der Yellow Submarine? Police. De der Yellow Submarine. Yes, videre. Næste. Police. Er det hans? Police. Ja, det er hans. Er det for god, så hvad har vi her? Hvad fanden? Og jeg er en ABBA. Det er bare nice. Og det var, som sagt... Det var nice. Faktisk var de alle sammen forkerte. Hvad sagde de? Police? D.A.D., tror jeg, de sagde. Ja. ABBA? Og dem... Yellow Submarine kaldte dem. De kunne ikke huske, når... Ej, de sagde, de sagde dem med Yellow Submarine. Jeg tror bare, de kunne vente. Ej, må give dem en chance. Det er det. Prøv at høre, det er blomsterbørns og børnebørn. Det er det nemlig. Og hvor skulle de også vide det fra? Vi tvang dem til at sige noget, selvom de sagde, det ved jeg ikke. Vi skal til at slutte af. Og vi har jo den sidste fact, Nicolaj. Den sidste fact, det er... Den er lidt anderledes. Fordi på lørdag... Der skal vi ned på bøgescenerne. Nej, der ved de alle sammen godt, hvad de skal. Ja, præcis. Det ved I alle sammen godt, at nede på bøgescenerne kl. 19.30 på lørdag, der spiller Vito. Og hej, matematik! Ja, det er det rigtigt. Det var Vito. Ja, det hedder Battle i Bøgeskoven. Det gør det nemlig. Men hvis I mere har lyst til at se Led Zeppelin Jam, som spiller ned på de andre scener, så går I da bare derned. De spiller på to. Scener. Det er det på solen. Vi skal jo lige ud og have den sidste fact, Nicolaj. Ja. Det ved jeg, du har. Dagens veto-fact. Ja. Lad os få den. Ja. Det er trommeslageren Bobby Fleming, hedder han. Han var i 1973 i Hirtshals med sin familie. Yes. Og det skulle have været en rigtig hyggelig. Tak for det, Nicolaj. Ja. Jeg vil på vegne af hele Heimantik gerne sige tak, fordi I måtte komme. Vi ses i morgen, fordi i morgen skal vi tale om 70'erne. Hvad var det for nogle bands, der var store i 70'erne? Hvad skete der i 70'erne? Så, og må ikke, om vi får en gæst også der. Der får vi også en gæst på besøg. Så tak for i dag. Og hygge jer. Og pas godt på hinanden.